så er Musikhusets nye program på gaden med fantastiske oplevelser for hele familien. Her er alt fra inviterende fællesskaber, store oplevelser, mange tusind mennesker, og helt ned til de helt intime oplevelser. Hvis jeg skal fremhæve nogle enkelte, som jeg ser specielt meget frem til, så er det for eksempel musicalen Her, som kommer her i Musikhuset i maj måned. Jeg tør godt opleve, at det bliver en anderledes, magisk oplevelse. En anden ting, der også kommer i maj, det er Spot Festival. Det er her, man kommer ind i huset. Opleve, se alt det nye spændende musik, der kommer fra hele Norden. Huset bliver fyldt med gæster. Hvis vi går lidt længere frem, så er vi hen i juni. Så er det for eksempel en Cecilie Bartoli. En super sopran fra Italien. Det bliver med gang 10 en af de mest rørende oplevelser. Jeg er helt sikker på, at der er noget for dig. Der er ca. 1500 arrangementer her i Musikhuset. Og det kan være, hvis det ikke er nogen af dem, de tre jeg har nævnt, så kan det også være en comedy med Anders Matthesen. Det kan være en jazzkoncert med Madeleine Perrault. Maybe you gotta lose it all before you find your... Det kan være en børneforestilling med filurerne her i huset, eller alt muligt andet. Jeg håber, der er noget for dig. Tjek det ud, læs det igennem, eller gå ind på hjemmesiden. Der ligger det også online. Søren for at pågribe Robin og Loxley hæves fra 200 til 1000 guldmønter. Oh, Betty and the Barney got a baby.